Klar. Godt. Du var lige bagved. Klar. Bagved. Bagved og undervej. Bagved. Længere fremgang. Ja. Klar. Ja. Hvor mange var det? Du var 5, var det ikke? Han har en tilbage. Bare giv ham. Bare giv ham. Det er meget. Det er hans egen kort, jo. Du kan godt skyde 6, det går andet der. Ja. Klar. Bagved. Kom så, Smith. Ja, det. Du har bare hånd. Ja. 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 For... Ingen pres, Smith. Ingen pres. Nej, der er masser af pres på dig. Klar. Det er også lige ret i foran, for det er en bøste. Ja, jeg er en bøsse, det ved jeg. Hov. Hov. Det er skidt. Hvad kæft, det var god. Hov. Hov. Bagved. Ja, nej, baby. Nej. Den er ikke så Nej. Plus i kort. Ja. Oh! Godt, Knudsen. Skyld lidt før. Oh! Der er en grund til, at der er masser af det. Ja, kan du blive huske det? Oh! Oh! Hvad var det? Klarmelding. Det kom fra klarmelding, den der. Har I godt? Han er hård. Han er hård. Oh! Ah, det er fisk. Det er smooth. Du bliver.